Jeg var helt klar over, at jeg var altså genstand for at snakke her i ejendommen. De kunne slet ikke begribe, den pæne dame havde sådan nogle børn, og de pæne børn, og de kom til at se sådan ud. Min mor, hun havde fået de ambitioner, at jeg skulle være den fineste pige i gården. Så havde vi fået 8 kammerater sådan nede på hjørnet. Hun havde de samme ambitioner med hendes datter. Så de to, de kappede sig om at få os fineste. Og især hårsløjfer, det var meget vigtigt. Hårsløjfer og lange flætninger. Det var noget, jeg kan huske om morgenen, når min mor stod og redte mig stramt, og skulle sidde så fint som muligt. Jeg skulle være en fin pige, når jeg gik i skolen. Ja, vores forlovelsestid, det var med at være hjemme på bestemte tider, og da jeg skulle på ferie første gang op, og Knud skulle præsenteres for mine bedsteforældre, så skrev min mor over, der var ikke telefoner dengang, der skrev hun, at vi måtte ikke sove på samme etage. De havde bare et hus med kælder, stue og første sal, så vi måtte ikke sove på samme etage. Det er altså det hele, jeg vil ikke sige, det var jo naturligt. Det var jo ikke noget, vi tænkte over som noget groft at bryde imod os. Sådan var det bare. Jamen, de bestemte bare alt. Der var ikke noget, og selvfølgelig var der piger, der var anderledes end jeg. Det ved jeg var jo i stormagasin, og der hørte vi jo alle altså, vi talte jo meget sammen og diskuterede vores hjem, og der var nogen, der var dristige, som altså, gjorde, hvad de ville, men vi var, de fleste af os, vi var kude af mødernes, især møderne. Jeg tror møderne mere end fædrene bestemte. Det er godt at få rigtig kaffe, ikke? Og jeg kan slubre. Så skulle vi også nogenlunde giftes på samme tid, og det bliver omkring 1940. Der var mange bryllupper og de også ekspeditricer. Og så skulle vi også, den ene først skulle blive gravid, så skulle vi andre også blive det så. Og hvis den anden skulle nummer 2, så skulle vi også have en til. Så der blev født mange søskende børn, tror jeg, dengang. Og så Børge var altså 2,5 år ældre end Steffen. Og det var vidt forskellige, de 2 drenge. Og når vi skulle ud, så var de jo meget, meget pænt klædt på. Sådan gråt tøj og små fine hatte på. Og sådan, og jo, det var velklædte børn, det kan man også se på billederne. Så at få sådan nogle drenge, der hen ad vejen fuldstændig forandrer sig, det kom jo helt bag på mig. Jeg var jo sådan lidt stolt, når drengene kom ind i stormagasinet og skulle hilse på mig, sådan mine sønner, så pæne og klædt på. Også som voksne, og som Børge var nygift. Han var jo også en fine habiter og var pæne tøj, og Steffen var også klædt, som jeg ville. Og så det første forandring, det var en sommerdag derinde, der var meget stille i afdelingen. Og damerne i afdelingen, de sådan gik og sådan ordentligt med de varer, de skulle have sådan på pladser, og jeg sad på kontoret og havde mit, ikke? Og så pludselig ser jeg damerne sådan kigge hen, og så kiggede de sådan hen på mig, og så skulle jeg selvfølgelig også kigge. Og så kommer der en gående til Steffen, og altså, det der søde smil, han havde, og sådan en kærlig dreng. Og han havde en irgrøn skjorte på, og jeg var jo vant til sådan noget, som jeg selv har på her, ikke? Og pænt tøj, men det var en irgrøn skjorte, og så havde han så mærkeligt, og det var en maveflip på, det havde jeg helt aldrig set før. Det var altid sådan som det her, fra jeg har haft med deres tøj at gøre. Og det lyder ægel, ikke? Og så havde han bare født sandalerne, det var også uhørt. Det havde man da heller ikke. Og der tror jeg, at der havde jeg et eller andet med, at der var et eller andet ved at ske. Der var noget, altså nu bliver jeg ikke spurgt mere. Pia, altså Børges kone, havde en bror, der også skulle læse, og han læste filosofi, det skulle de fleste engang, når de ikke vidste, hvad de ville lave. Og så skulle han også ud og rejse, hvor der pludselig blev moderne for de unge mennesker. Og så ved jeg ikke, hvor langt han var væk på sin rejse, men han kom derhjem og var totalt forandret. Og han havde en munkekutte med, og han begyndte ned med kapitalisterne og en helt anden religion. Og så blev vi enige om, at Steffen, som læste teologi, han skulle var nok den, der bedst kunne tale med Henrik for at få ham bort fra de der griller med religioner, med kapitalister og lignende. Men han fik så forandret Steffen. Og i løbet af kort tid, så fik de to
de fik så forandret Børge og Pia, og så begyndte de at tale om Ødegård. Jeg har aldrig hørt ordet Ødegård først dengang. Og Pias mor og jeg vidste, hvad er det, der sker her? Og vi turde ikke rigtig sige noget, fordi vi var lidt begyndt i den generation, hvor vi lå under på vores børns meninger. Ikke? Og så pludselig så kommer det et slag en dag, at Børge han havde sagt sin stilling op ude i Ford Industria. Og så ville de sælge huset deroppe og have en Ødegård. Og der var vi virkelig skrækslagne over, hvordan i alverden, hvad var det for noget. Vi var ikke rigtig inde i, hvilken stor omvæltning der var blandt ungdommen. Og så havde han jo huset til salg, og så skulle de have noget midlertidigt at bo i. Så kom de til at bo i anden baggård i foran på Frederiksborggade, i nærheden af Nørreport. Der måtte vi jo sådan kravle op, og der havde de fået madrasser på gulvet og ølkasser med vores kopper skulle stå. Vi massede ned op og ned af de der madrasser, og fik urte te og alle sådan nogle nye ting. For os var det jo en stor omvæltning. Vi græd om natten begge to. Det er jo godt lov, at vores pæne børn pludselig var så forandret i tøj. Og maden skulle være anderledes, og børnene begyndte at blive underligt klædt. Og endnu sjældent prøvede jeg at holde sådan, så meget som muligt skjul for damerne derinde. Damerne, de så også blev ligesom anderledes og kiggede ned, og altså en afdeling var flyttet hen til sådan et helt bagved, fordi et af dem var under ombygning. Og der så jeg sådan en lille procession kom gående, og så er der en, der løber foran, og det er så Signe, der kom løbende farmor. Hun havde sådan en lang træller til kjole på, og var begyndt at få langt hår. Og så kom Pia med sådan en lang interkjole på, hængehår og pandebånd. Og så kom Børge, og der havde Pia selv syet skjorte til ham, og Holmens bukser og træsko. Og du kan godt se fra damerne, før jeg set sådan en pæn habitklædt ung mand, og så pludselig så skulle se Børge i sådan noget tøj. Og Børge, altså Steffen klædte med langt hår, fordi han havde krøller, men Børge, det var sådan noget pjusk og noget, og hængeskægt ud, han så farlig ud. Og så bagved kommer Henrik i den der munkekutte. Og jeg skøjte jo de forskellige, så rankede jeg alligevel ryggen, men så skulle han låne mit købekort fra Elum, og så skulle de rundt i alle afdelinger og købe varer derinde. Og så fik jeg hele Elum se, hvad det var for børn, jeg havde. I skal nok ikke have tro, at det var en omvæltning. Men man vendte sig til det, men jeg ved ikke, det var noget af en prøvelse. Men det vendte sig til det gode alt sammen. Der var det, at chaufføren han vendte sig pludselig om og sagde til mig, "Nå, du skal af ved dit lange hår", sagde han. Og så sagde jeg, "Gud, det bliver kaldt hernede, ikke?" Og så må jeg så sige, ja, han kunne kende mig fra den ene gang til den anden. Og så var jeg klar over, at ens børn, de hed de lange hår dernede.